Lav en lille dansende akrobat. Du har brug for et stykke karton, en lille pind, lim, tråd og lidt farve. Fold kartonet, så den ene halvdel er dobbelt, som du ser det her. Den dobbelte del skal være til krop og overarme. Du skal klippe ud, så de to dele hænger sammen i overarmene og på kroppen. Klip også hænder og ben ud. Det er den dobbelte krop og de dobbelte overarme og hænderne og benene. Marker, som du ser det på filmen, og stik med en nål huller ned i et blødt underlag. Stik huller i alle prikkerne. Åbn den dobbelte krop, smør lim på i midten, og sæt en lille blomsterpind mellem de to kropsdele, og fold derefter kroppen. Lad overarmene slutte underarmene om underarmene og hænder, og sy en tråd med en knude igennem markeringen, og lav en knude på den anden side. På den måde laver du albuled, så de to dele kan bevæge sig i forhold til hinanden. Gør det samme, når armene skal sættes på kroppen. En tråd med en knude trækkes gennem, og du binder en knude på den anden side. På den måde kan du sætte alle delene sammen. Danseren er nu færdig. Du kan se, at benene bevæger sig, armene kan. Det må ikke være bundet for stramt. Så kan du male og dekorere din lille akrobat. Danseren er nu klar til at danse. Og det der er foran, og så har vi bagsiden her. Når du drejer pinden, så kan du se, at danseren svinger sine arme og ben, udfører en dans, bevæger armene op og ned. Det kan være, at danseren har brug for en ven. Hun er ganske smuk og fået en lang flætning bagpå. Og når du drejer pinden, så kan du også få hende til at udføre en spændende akrobatisk dans.